Mester Redder Svend Juhl. Og den er efter Cassini 2 med Kasper Dør som morfar og opdraget ved Steffen Juhl. Cassini 2. Faderhængsten bag denne født i 94 og Capitol 1 og Capitol 2. På grund af en seneskade har Cassini 2 aldrig selv gået i sporten. Men mange af hans afkom blev kvalificeret til Bundeschampionatet i Warendorf i 2005 og 6. Han har 10 hårde sønner. Og i 2005 blev en af hans sønner Karmark solgt for 230.000 euro til Danmark. Afskrivelsen kom slemt til skade ved en ulykke i 2011 og måtte aflyses. Jeg